Hej og velkommen til den her video. Jeg skal spille Hunger Games med ingen den her gang. Det er bare mig. Ja. Fuck ham der, han er skinny. Jeg går efter kisterne den her gang. Fuck. Igen noget fuck. Fuck, jeg skal ikke det. Ikke lige nu. Jeg har ikke lige tid til det lige nu. Eller jeg har tid, men det ved jeg ikke at dø. Der er nogle kister omkring. Jeg synes ikke, der er så mange kister mere. Hop! Tur! Der er ikke nogen kister, eller hvad? Lort. Der er der en kiste, men der er helt sikkert nogen, der har taget den. Nej, faktisk ikke. Hvad fanden til det? Det må man næsten til den der. Fuck it, shit. Place. Au. Spiser god fisk. Det må man gerne, hvis det er Minecraft. Au. Fuck, det var en irritation. Så. Au. Hvad skal der? Jeg tager lige det her brød, som jeg kører af min fros. Hvad fanden er det for noget? No. Jeg har kun fundet en kiste, så ind i spawn, og det er det eneste. Den her bane, den er mega dårlig, den tager jeg ikke næste gang. Der er noget her. Der er noget her. Jeg kan ikke finde nogle kister. Det er som om, når man tager nogle kister, så ryger de væk. Og følger det. Føler det. Seriøst. Ej, nu må det lige. Er der slet ikke nogen kister? Er der ikke nogen kister?
her en bane, en Hunger Games bane eller hvad? Jeg taler egentlig ikke så meget i videoerne. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror bare, det er mig, der ikke er god til at tale. Men det skal jeg nok få lært. Nu bliver jeg altså træls. Slet ikke har fundet nogen chest. Eller jo, jeg har fundet en chest. Au. Fuck, nu dør. Tak fordi det så med. Det var dejligt. Det kan jeg alle sammen. Men jeg skal se, hvad chesten er der. En chest der. Hey, hvad skal det, hvis man drukner sig selv? Kan man ikke gøre det? Ja. Vi skal lige tjekke det her. Har bare tid på det hele. Ej, den her bane skal jeg aldrig spille mere. Okay. Men, ja, jeg går bare lige ind i en anden. Jeg vil simpelthen lige kan cutte den her. Så kan jeg også lige fortælle jo ting. Se hvor god jeg er som her tekstur. Når jeg tager den anden, den her har jeg set mig klar. Prøv. Jeg kan ikke huske det hele. Det er den her. Den har jeg ikke set mig klar. Og jeg vidste ikke, at den var der indtil en ven sagde det til mig. Åh nej, jeg havde det her jump. Jeg klarer det. Klar det. Stil. Jeg vil ikke fail. Hvad skal den så? Er jeg så klar den, eller? Nej. Er jeg så klar den, eller? Men skal vi prøve igen? Jeg ved ikke også var inde i. Hvis jeg kan nå at gøre det en gang til. Det slutter. Må jeg ikke fail. Okay, nu kan jeg ikke nå det. Eller hvad? Nej, jeg kan ikke nå det. Eller hvad? Men det er det sjove, og så kan jeg spille en til, så kan jeg lave den her parkour, og så klarer jeg den.
Stop spamming, you fucker, eller sådan noget. Jeg tror, jeg vil have nok skrevet. Ja, fuck det. Okay. Så er det nu. Hvad? Røg jeg ud? Ja, det er fint nok. Så kan I bare se mig lave den der parkour igen nu. Lobby 2. Nu er der 3. Og det er gode vand, så kan jeg lige at prøve den her. Der er 2 mirrors, og vi har nok tid. Fuck, jeg ved ikke, hvad jeg ramte der. Men det gik bare godt. Hvad sker der? Jeg bliver sur. Fuck, det er det, jeg sagde. Hader den. Jeg den så meget. Det må jeg helt til at gøre ondt i jeres ører. Undskyld. Det er ham her. Han er lidt dårlig. Okay, jeg er også lidt dårlig. Jeg tror, jeg sætter baggrundsmusik på. Sidste video i hvert fald. Det var fint nok. Du ved. Dem der i hvert fald ser den her video, kan I ikke bare skrive ned i comment om et eller andet, I synes er godt ved min kanal, eller noget der er dårligt, fordi jeg vil virkelig gerne vide, om jeg godt kan lide at se med. Du ved. Det kan godt være, at I kommer lige random og ser med, og så går igen. Men please, kan I ikke bare lige skrive tingene ved den her video. Og hvis I bliver ved sådan, så kan I måske gøre det hver video. Ja, indtil i hvert fald at det der, indtil jeg i hvert fald ved, hvad jeg skal rette op på, og så retter jeg jo op på det. Eller hvad jeg synes, jeg skal blive ved med. Ja. Okay, jeg når det ikke. Lige mig. For host, hvad hedder han? Honest hack. Nej, black. Fordi jeg har ham ved min side, så yeah. Han har ikke noget skin. Lige mig. Og jeg elsker den her bane. Jeg skal lige se på det nu. Lige mig. Jeg kan i hvert fald huske, der er en chest. Der er mange chests, der ser i den her. Hopper. Skal vi se. Den er nogen om her. Om det ikke kender jeg. Ej, det er det. Fuck, det der, det er pigeskind. Fuck. Fuck, det var jeg helt på. Skal jeg prøve at se, om jeg kan nakke den her mere. Så der! Fuck, det gik hurtigt. Det gik 2 sekunder, så var jeg ude. Eller... men... ja... det var fandme hurtigt, jeg døde, men... to kampe af hver video, så... ja. Jeg havde ikke forventet det her, men... ja... hvad kan man gøre ved dem? Så ja, men... husk at abonnere, like eller... som vi siger, comment. Ja... vi ses næste gang.